så er vi klar til fodboldvideo, ikke? Der kommer ikke nogen fodboldvideo tidligt på dagen i dag, fordi at jeg har fødselsdag i dag, ikke? Så jeg bliver 36 i dag, ikke? Så derfor så havde jeg ikke mulighed for at lave den tidligere, vel? Men nu er vi her. Så der kommer, kun en video, en fodboldvideo i dag, men så er vi tilbage med to i morgen, ikke? Det kan jo gå. Det kan jo ske, ikke? Mine damer og herrer, jeg er en gammel mand i dag, ikke? Jeg har lavet en fødselsdagsvideo inden på min kanal, som er interesseret i det. Og når vi er kommet os over fødselsdagen, så skal vi se, hvad der sker i dag. Og jeg har fået en lille smule med på Twitter, men jeg har fået en travl i dag, ikke? Så der er noget familiehygge, der ved, ikke? Kinesisk mad i kæften, der ved, ikke? Lavkage, vi er her. Der har været set i Tour de France, bla bla bla, ikke? Mine damer og herrer, nu er vi tilbage i fodboldland. Det er selvfølgelig vigtigt, ikke? Hvad er der sket i dag, Romano? Hvad har du til os i dag? Okay, Casemiro og Chelsea. Okay. Så det er et tweet igen, hvor at et tweet, hvor han fortæller, at der ikke er nogen ændringer. Okay? Ja, så det er det samme. Ikke? Vi glæder os faktisk. Jeg vil sige, transfervinduet er rigtig varmt lige i starten, men nu begynder det at blive lidt... Ej, altså jeg vil sige, det er kedeligt. Fordi det er det ikke, men det begynder at blive lidt for meget, når han er det der. Han laver et tweet, hvor han siger, at der ikke er nogen ændringer, vel? Casemiro skifter til Chelsea, medmindre der sker et eller andet vanvittigt, men det er klart, at Brighton vil gerne have lidt flere penge, de er jo ikke travlt, jo vel? Altså, så ja. Ingen ændringer med Casemiro, han skal nok skifte Chelsea, men spørgsmålet er bare, hvornår det er. Og så var vi der i går, vi snakkede om Milinkovic Savic, han er altså kun 28 år gammel, mine damer her. Han er kun 28. Og skifter han til Ali Lale. Og altså, United vil gerne have haft dem de sidste 3-4 år eller andet, ikke? Vil de gerne have haft dem. Og nu skifter han altså til Ali Lale sammen med Neves. Og Neves var Neves 26, så ja. Det kan godt være, de får en masse penge. Ja, det kan godt være. Men de har så mange penge i forvejen, at det er ligegyldigt. Du ved. De har så mange penge i forvejen, altså de penge, de tjener. Det er helt sygt, fordi det er jo topspillere jo, ikke? Altså det er Ruben Neves og Nico Savic, det er jo topspillere. Ikke? Det er klart, det er ikke top, men det er stadig topspillere, du ved, ikke? Det er det jo stadig, og de tjener rigtig, rigtig mange millioner. Det er det, altså de tjener så meget, at du ikke fatter det, du ved, vel? Men det er klart, så tjener de mere i Al Hilal. Det er trist, fordi det er jo sådan, at altså, når du fodboldspiller, du allerede tjener så mange millioner. De tjener ikke under 40 millioner, om over 50 millioner. De tjener også mere, der ved. De er helt syge, de har personlige sponsor givet, og de har alt muligt andet. De har personlige sponsor, de har støvle sponsor, de har whatever sponsor, du ved ikke. Og de har lavet sikkert også reklame for 1000 ting, de tjener så mange penge, du ved ikke. Det gør de tjener hovedet røv, du ved ikke. Så derfor så er det trist, når pengene bliver valgt her. Altså, vi kan leve med Ronaldo, Benzema, Messi, når de har været guder i så mange år. De har presset den alle sammen til grænsen, ikke. De presser alle sammen til 35, ikke? Til 35 plus, så er det stadig nederen, de klutter af på toppen i Brastinen. Det er ærgerligt, men det her, vi har ikke nogen respekt for det, når de er, ja, når de er 26-28. Det er simpelthen, ja, det er cringe, ikke? Det er cringe. Til næste FIFA, EA Sports FC, som kommer her, kommer i slutningen af september, ikke? Jeg tror det kommer, ikke? Så er oktober, ja, der bliver den saudiarabiske liga, ja, der er den lige pludselig helt syg, ikke? Så ja, men udover det, så de ligegyldige spillere, det er røvsygt, ikke? Og ja, kan se, du konfirmer, at han gerne vil join Chelsea, okay, ja, historisk høj, ja, det er jo så ikke rigtigt, før 2004, hvor de fik nogle penge, og bare hvis der er det ikke noget, vel? Så ja, han vil gerne synes, det er at London er en små by, ikke? Og de snakker sammen. Ja tak. Okay. Milan og Inter vil complete to deals på onsdag. Pulisic skifter til Milan, det ved vi godt, ikke? Skifter til Chelsea. Og Bissek her skifter fra AGF Aarhus. Han skriver ovenkøbet rigtigt her. To A'er. Det var ikke det, sådan man skriver det, ikke? Hjem til Aarhus, babbe. Ja, men det ved vi godt, så det er bare igen noget nyt, ikke? Ja, og Sporting signer Victor Gyökeres. Det ser ud som om, det er noget privatfly, det her. Det ligner noget privatfly, det her. Det synes jeg, det ligner. Men ja, det er der. Det ligner det. Gør det ikke det? Det ligner privatfly. Nu har jeg aldrig været privatfly, men det ligner det.
det ligner privatfly, det her. Det synes jeg, at det gør. Uden at vide det, så ligner det. Så er heller ikke noget nyt her. Vi ved jo godt, at ham, han skifter til Sporting. Så intet nyt det er heller. Vel? Og her er nok heller ikke noget nyt, ham her. Tijani Reinders. Han vil rigtig gerne join Milan. Fra Alkmaar. Så ja, du kan se med Milan, de henter ind for en lever hylde. Loftus-Cheek, Pulisic og så videre. Og det er sådan, man bliver nødt til at handle ind. Altså, de henter ind ligesom Tottenham. De kom altså i Champions League-finalen, ikke? Eventuelt, de var, jeg ved ikke, om de var tæt på finalen, det var det ikke, men de kunne godt have vundet over en, der samlede, de lykkedes sig bare ikke, vel, men... Og det er jo derfor, man stadig kan holde ud at se fodbold, fordi at de klubber, som tjener mindre penge og bruger mindre penge end topklubberne, de har stadig en mulighed. Det kan godt stadig lade sig gøre. Mindre det er det, jeg siger det selvfølgelig. Så det, man kan godt. Det er muligt for de mindre klubber, der bruger mindre penge, at slå dem, der har flere penge. Det kan godt lade sig gøre, så derfor så det er kun derfor, vi kan holde ud og se det. Der, ikke? Så ja, det er lækkert, baby. Er det muligt, ikke? Galatasaray er tæt på at signe Angelino, det har han, der spiller i City, det ved vi, ikke? Fint, og det er ikke så vigtigt. Vel, Angelino igen, ikke? Og første træning her for Chelsea, for Jackson, Nico Jackson. Ja. Vi må se, jeg har aldrig set ham spille før. Aldrig nogensinde set det. Aldrig nogensinde. Han er 22 år gammel. 22 år gammel, mine damer og herrer. Og han bliver først 23 næste år, fordi det er juni. Så ja, det er spændende. Det er spændende for Chelsea her. Og det er klart, at han kommer nok ikke ind og lave 30 kasser. Det kommer han nok ikke til, hvor meget skal han score for det i en sæson. 10-15, altså, du kan nok ikke forvente, at han kommer ind og fyrer den af for Chelsea. Det kan du nok ikke forvente. Det bliver svært. Det bliver svært at komme ind og så bare give den gas. Men spændende signing i Chelsea. Det må vi sige. Det bliver spændende at se, hvad han kan. Vi skal nok se masser af Chelsea-kampe. Det kommer vi jo ikke udenom. Vel, ham der igen. Og så er der Alvarez. De overvejer ikke at blive lånt ud. De overvejer ikke at blive lånt ud den her sæson. Han skal stadig være andet valg efter Haaland. Men det kan da godt være, at han får spillet mere i den her sæson. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at han kommer til at spille. Han spillede jo 0 minutter i Champions League-finalen for eksempel. Så det er jo trist, at en så god spiller som Alvarez, han skal sidde rådende op på bænken for City. Men det er den måde, de gør det på. De har den bedste trup. Du ved, de har spillet roller på bænken. Kyle Walker spiller 6 minutter af Champions League finalen. Du ved, Alvarez 0 minutter, ikke? Philip så videre så videre. Laporte 0 minutter. Det er jo derfor, at man kan sige, at de vandt the triple, der fordi de har den bedste trup, og de har snydt sig til den. Du ved, ikke? Så ja, Alvarez, han fortsætter i Manchester City. Og ja, de er selvfølgelig glade for ham, når han bare er klar til at sidde og rådne op på bænken. Der findes ingen andre klubber, som har en så god angriber, der sidder og rådner på bænken. Det findes der ingen andre klubber. Der er ingen andre klubber, der har det. United har det ikke. Liverpool har det ikke. Du ved vel, der er Vinicius, han er ikke i nærheden af det her og så videre. Vel, Real Madrid har det ikke. Barca har det ikke. Bayern har det ikke. Milan, Inter, whatever, Napoli. Der er ingen klubber, der har en så god angriber, der sidder og rådner på bænken. Og det er derfor, at Manchester City vandt triple, fordi at det, altså, de har den klare bedste trup i verden. Ikke? Det er derfor, ikke? Som de har snydt sig til, men det er altså, hvad det er. Ikke? Skotsk talent her, der skifter til Leeds i championship. Det gider vi. Det er ligeglad med. Loftus-Cheek er glad for at skifte til Milan. Ja. Okay. Fint. Ny nummer efter Tonali taber sudden i Newcastle. Han er på presset ud, ikke? Ja, Manchester City signer en United-spiller. Han er 16 år gammel, så det kan vi ikke tage os af. Det er røvsygt, ikke? Ja. United tilbød ham den største, de fleste penge, men han skiftede lige til City. Okay, ja. Sådan er det. Sancho har også spillet City, jo, ikke? Og ja, så havde vi den her tidlige dag. Napolis præsident er den eneste klub, der kan købe Osimhen, det er PSG. Ja, 200 millioner. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for Napolis præsident. Han virker til at tabe lidt turen. Han har haft en god sæson her. Rolig nu. Ja, han er en god angriber her, Osimhen. Men altså, slap nu af. Altså, 200 millioner. Ja, altså, hurtigt videre, ikke?
Vlahovic er en mulighed for PSG, ikke? Ja. Det er ikke, han er ikke den eneste mulighed, der er også andre muligheder. På 9. positionen, det er jo de alle klubber, der ikke har en angriber, vel? Chelsea har så en angriber nu, ham der Jackson spørgsmål, om de skal en til, ikke? United har ikke nogen, Bayern har ikke nogen, Real har Rosillo, og så videre, og så videre, ikke? Så lige pludselig kommer der gang i angriberkabalen, det ved ikke hvornår, men det må vi se. Og ja, der er mulighed for, at han kan forlade Juventus, Vlahovic, ikke? Det er der. Solomon er ny Tottenham-spiller, det ved vi godt, og en video med det. Lukaku, han kommer tilbage til Chelsea om 6 dage, så er han tilbage i Chelsea, ikke? Ja, en der kommer snart tilbage med et nyt bud på ham. Ja, han er ejet Chelsea, men ja, jeg tror ingen har lyst til, at han skal fortsætte der. Han har ikke lyst til det, klubben har ikke lyst til det, der er ikke nogen, der har lyst til det, vel? Politik er snart officielt i Milan. Ja, tak. Og så det er ligegyldigt med ham der, altså. Ikke, altså, så finder de ud af, om han skal låne fod, ikke, ham der, Angelo Gabriel. Det er rigtig kedeligt med alle dem Chelsea signer, fordi de signer så mange, du ikke har styr på det. Det er også derfor, der er så mange, der ryger ud nu i år, fordi de har simpelthen for mange spillere Chelsea, det bliver ved med at være, det bliver ved med at have. Så ja, Chelsea fortsætter i bunden, ikke? Torres, Pau Torres rammer, altså vi har lavet en video, så det skal vi ikke se. Der tror jeg godt, der er noget copyright i det i videoerne, så det ser vi ikke. Ja, rigtig lærer bød. Mindre 50 millioner for Savic. Ja. Ja. Skifter der, ikke? Prøv at se her. I 2018, der afviste de både på 150 millioner euro fra Milan for Sankovic. Han har ikke nogen... han fortryder det ikke. Nej, jeg fortryder det ikke, fordi de har spillet sig op på andenpladsen i år, for eksempel. Ikke? Så ja, det er jo også sådan, at bare fordi man... Du sælger en spiller 240 millioner, er du ikke sikker, at du kan få en spiller, der er lige så god ind, du ved, vel? Det er jo ikke nogen garanti for, vel? Det er der jo ikke, vel? Ja tak, ellers er der ikke noget nyt. Alt er ved det gamle. Ja, det er dig, der er ikke noget nyt her. Det er der ikke. Det er der ikke. Helt det nyt. Det er der sgu ikke. Så jeg synes ikke, det er så meget fedt, vi går glip af i disse dage. Det er det ikke, så det er jo egentlig okay, at jeg ikke sidder og læser nyheder hele tiden. Det er lidt ærgerligt, fordi jeg kan godt lide ligesom at være varm og læse nyheder og så videre. Men der er ikke så meget, vi egentlig går glip af, så det er egentlig fint nok. Ikke? Det er det. Skal vi se? Ja. Slåbosleje, eller hvad han hedder, og McAllister, de træner på en træningscykel i Liverpool og ser glade ud. Ikke? Fint nok. Savic skifter til Ali Lyle, ikke? Det ved vi. Og så er der ham her, Thuram, som Liverpool gerne vil have. Han er varm i FIFA, det er det eneste, vi ved om ham. Jeg synes, at han bliver i Nice lige nu, endnu en sæson. Og nu ser det mere sandsynligt, at han venter til efter EM næste år, for at skifte klub. Så kan være, han kan bruge det som afsætningsrampe. Ja tak. Og her er de nye Al Ittihad signings. Karim Benzema og... Kante, som rammer Saudi-Arabien, Real Madrid, Chelsea. Han vinder VM i 2018. 5 Champions League. Ballon d'Or herover også. Saudi-Arabien hjemme her. Yikes. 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 Ja, og det kan jeg ikke... Jeg kan ikke tage det seriøst. Han er ham der. Han er 57 år. Han er 57 år, han spiller stadig. Det kan vi ikke tage seriøst. Det kan vi ikke tage seriøst. Vel? Og der er en anden ung ged her. Det kan vi ikke tage seriøst. Nå. Okay. Nu skal vi se med Kane. Kane, vi gør det klar til... jeg ved ikke, hvordan man siger det her navn. Men til Tottenham træner, at når de mødes første gang i morgen, at han holder sine muligheder åbne omkring fremtiden. Men altså igen, der står ikke noget, han presser på for at skifte osv. Igen, nu siger jeg det igen, jeg kommer til at sige det igen. Kane, han forlænger med Tottenham, det er min prediction. Ikke lige nu, men måske om et par måneder, når sæsonen er gået i gang. Det er min prediction. Jeg får et chok, hvis han skifter til PSG eller Bayern, så får jeg et chok. Det gør jeg altså. Det gør jeg. Gladbach signer en eller anden gæld, det kan vi ikke tage seriøst. Angelino, PSG har ikke opgivet håbet om at få Mbappé til at signe en ny kontrakt indtil juni 2025. Det er
Siger, at franske klub, at de overvejer alle muligheder til at undgå at slippe ham gratis. Ja. Ja. Men den er lidt kedelig, den der Mbappé. Og det er fordi, det er jo PSG, så den er lidt kedelig, også fordi han er så god Mbappé. Så transferen er lidt kedelig, ikke? Så ja, han bliver sikkert næste sæson, og du, ja, igen, det er noget, man har en mulighed. Han har en mulighed for at signe en ny kontrakt her, ikke? Og det er, de vil prøve igen, jo. Det vil nu godt være, der står, at de er sure, de gerne vil sælge ham, så videre. Men hvis der er mulighed for, at han kan blive der, jamen, så tager de jo den PSG, jo, ikke? Det gør de jo. Så derfor så, ja, vi skal stadig vente og se, hvad der sker med Mbappé. Det skal vi selvfølgelig, ikke? Okay, og så står der her, at ja, United og Onana, det er forventet, at de er enige her mellem 24 og 48 timer. Og Romano, han sagde også, at det var, ja, hvad dag er det i dag? Mandag? Nej, det er det ikke. Det er tirsdag i dag. Okay, han sagde også, at det var onsdag eller torsdag, at de ville blive enige. Så det passer fuldstændig perfekt med, at de så er enige for Onana. Ikke? Og så står der her, de vil gerne have den færdig snart, ikke? Ja. Og så, ja, og så hen, jeg tror, det våge betyder hengive. Men altså, så fokus på, at deres næste transfer, som skulle så være Amrabat, det har vi ikke hørt noget om for Romano. Og de skal også have en angriber i United. Som ude fra et efterunder Nars, så er det Højlund, der bliver fokuseret på. Så det, ja, det skal vi nok tage med et lille græn også. Jeg tror ikke, at United skal jo have en angriber. Hold nu op. Vækhorst, han er færdig. Hold nu op. Martial, han skal jo spille næste sæson. Lad nu være. Okay, Simone vil gerne have Velarti. Okay, for at komme ud. Okay, spændende. Velarti, han elsker PSG. Det gør han jo, ikke? Og Juventus vil kun have 10 millioner euro for at sætte Pogba. Ja. Han spillede kun, han kunne spille 6 kampe på et helt år, åbenbart. Ja, rigtig godt, at United kom af med ham. Rigtig, rigtig godt. Det var også den, der Pogba forlod klubben. Det var selvfølgelig ærgerligt, men der var ikke nogen, der græd snot over det, fordi det har været så dårligt for Pogba United. Ja, han skulle 2 mål mod City en gang, og han har lavet andre gode ting, men det var ikke, hvad man forventede, vel? Og ja, Juventus tabte ud den og signede ham tilbage. Han er ved at være færdig på Pogba. Det er han ikke. Så ja. Spændende. Bayern vil kun have 20 måneder for at sætte mig ned. Ja, men altså, Pogba, den kunne man godt forudse, at blive dårlig, fordi han er helt væk. Der, den kunne man godt forudse, at blive dårlig. Men Mané, det er jo helt sygt, så dårligt det har været i Bayern jo. Det har det, ikke? Og så har han selvfølgelig også slået sig ned i hovedet, og så videre. Så det er jo, ja, det er trist med Mané. Men ja, de vil gerne have mere end Bayern, ikke? Altså, han skiftede jo til Bayern, fordi han fik flere penge end Liverpool. Det var derfor. Han fik jo, han jeg tror noget med, at han kunne tjene 100.000, 120.000 eller sådan noget om ugen i Liverpool, ikke? Så ja. Det var derfor, de solgte ham jo, ikke? Og så græsset er ikke altid grønner på den anden side. Vi har set Mané her i Bayern, der blev det ikke bedre. Så var det ikke Sanchez skiftet fra Arsenal til United, der blev det ikke bedre. Der blev det rigtig lort, ikke? Hazard i Real Madrid. Rigtig lort. Coutinho skifter fra Liverpool, hvor han var monster, til Barca, hvor det er rigtig dårligt. Græs er ikke altid grønner på den anden side. Det er det altså ikke. Der er en grund til det, hvor man er. Man ligesom slår igennem der. Ikke? I trygge rammer. Man har en rigtig træner osv. osv. Når man skifter til et helt nyt land og en ny liga, jamen, så kan det godt gå galt. Ikke? Også hvis man skifter bare klub fra den ene klub til den anden, så kan det altså godt gå galt. Det kan det altså godt. Så ja, det er sket, det er Mané. Det har været pinligt, ikke? Det var pinligt, og så Osimhen, det har vi snakket om i går, det er præcis det samme. Pogba, det er den samme, ikke? Inter overvejede at byde en billig penge for Lukaku. Ja, han kostede 100 millioner, det købte man sidst, det er 120 millioner eller et eller andet, ikke? Der var også varm efter en gudsong, en der ville være mesterskabet. PSG kommer ikke til at signe Gabriel Varga, står der. Okay, fint nok. Og så har vi været igennem det hele, ikke? Okay, Ten Hag kommer til at give Sancho en til chance for at føre det i United, ikke? Og ja, på grund af, at han tjener alt for mange penge, han tjener jo, det er jo skidt jo. Så er det svært for United at sælge ham den her sommer, fordi han tjener for meget Sancho. Og ja, jeg tror, han tjener mest nu, efter det karriere for klubben. Og han er jo, ja, han er lort. Det må vi jo kende, han er jo lort, jo. Det er han, ikke? Så
Så ja, mine damer og herrer, udmærket. En video her, i dårligt. Og så kan vi være tilbage på vores normale schedule i morgen, mine damer og herrer. Vi fik lavet en video her på fødselsdagen, mine damer og herrer. Fodboldkampen fortsætter. Vi glæder os til Premier League er tilbage. Det er nok. Jeg tror, det var præcis en måned. Indtil Premier League er tilbage. Så det glæder vi os selvfølgelig til. Og vi glæder os til at se første kamp, hvor de forenede arabiske emirater, Manchester City, skal møde Burnley. Ja, ikke? Så ja, nu skal vi snart have gang i den angriber rokade der. Det skal vi snart have gang med. Ikke Vlahovic, ikke Osimhen, Mbappé, Kane, Højlund, Gonzalo Ramos, Mourinho og så videre. Det skal vi snart have gang i. Den glæder vi os til, der angrebsrokade. Det er det, vi ser frem til nu, ikke? Og ja, så skal vi nok lige have lukket under nar, ikke? Og så, ja. Det er ikke perfekt, men der sker i hvert fald et eller andet, ikke? Vi snakkes ved i morgen, baba. Hej.